Ja, fra vejledninger og regler og jura, så skal vi helt ud i virkeligheden, helt ude til fronten, der hvor ambulancelæge Dennis Køhler, han går og regerer. De næste cirka et kvarter, så vil Dennis Køhler, han er overlæge for akutbilen her i Kolding, med udgangspunkt i tre små film, vise eksempler på, hvordan beslutningen om livsforlængende behandling, eller det modsatte, ser ud helt konkret. Værsgo, Dennis. Tak for invitationen. Jeg hedder Dennis Køhler og er fra behandlingssystemet Spydspids. Dem, der tit kommer i den første patienten møder, hvis de er svært syge. Og nogle gange bliver vi også kaldt for alfahanner. Og hvad er det, vi er gode til? Jamen, vi er gode til alle mulige procedurer ved hjertestop, ved intubationer, ved syge børn, ved syge voksne, ved syge alt muligt. Og bliver tilkaldt via 112, efter at man har snakket med en sygeplejerske i cirka 20 sekunder. Så bliver vi sendt afsted. Og det giver nogle udfordringer. Vi afleverer typisk vores patienter, når vi indlægger dem på sygehus, til den yngste mand, der overhovedet findes på sygehuset nede i skadestuen, og så ender de herop på en multidisciplinær intensivafdeling med dialyseapparater og diverse medicinpumper. Sådan lidt karikeret fortalt i hvert fald. Men jeg havde tænkt mig at fortælle lidt om, hvad er det for nogle situationer, vi står i, og det havde tænkt mig at vise med tre små film. Og nu ser jeg, om jeg også kan være AV-fyr. Ja. Mellemrumsat. To ketamin, ja. To metasolam, ja. En flumazenil og tre narcanti. På meldingen der står der, at patienten er bevidstløs, og at patienten har vejrtrækningsproblemer. Men samtidig får vi ikke så mange ting at vide, og man kan være bevidstløs af mange årsager. Nogle, der ikke er så alvorlige, og nogle, der er svært livstruende. Og vi skal til Bertram Knudsens vej. Her der er der en, der kan være i alvorlig livsfare, og derfor skal vi handle hurtigt. Det, jeg prøver at gøre på vej ud, det er at få en idé om, hvad er det for en type opgave. Er det en ulykke? Er det sygdom? Hvad er det for en slags sygdom? Kvinde 85 år, bevidstløs og vejrtrækningsbesvær. Det er bevidstløshed, vejrtrækningsbesvær, som begge dele er noget, der kan være tegn på, at der er en i alvorlig livsfare. Når man er bevidstløs, så er det ikke altid selv, man kan trække vejret på en tilfredsstillende måde. Så allerede der tænker jeg på, at hun måske skal i respirator. Så nu er scenen sat, som vi kan høre. Nu er patienten allerede på vej i respirator. Og skal vi lige tilbage. Koks. Sådan der. Så det indledende detektivarbejde er gået i gang. Kodeordene her, det er, at vi har en bevidstløs patient. Det betyder, så kan man være tidsfar eller livsfar, og det kan være tidskritisk. Vi har en ældre person. Det betyder, at de har ikke ubegrænsede kropslige ressourcer. Og vi har også fået at vide, at vi skal til et plejehjem. Og det betyder, at der er jo som regel en grund til, at man havner på et plejehjem. Og det prøver vi så at finde ud af, hvorfor personen har gjort det. Og det betyder også, at det giver nogle begrænsninger for vores handlemuligheder. Men med de meldinger, vi har, bevidstløs, plejehjem, ældre medborgere, skal vi køre eller fortsætte, eller skal vi fortsætte, eller skal vi stoppe her og køre tilbage igen? Er der nogen, der vil stoppe? Der er ikke rigtig nogen hænder, så jeg går ud fra, at de fleste, de gerne vil have, vi fortsætter. Vi kommer frem til stedet. Skrifebord. Ja. Tænker lidt.
Det er ambulancen. Goddag, bro. Har du lidt svært ved luften? Vi har ikke så meget tid at handle i ude på stedet. Så en af vores opgaver er også hurtigt at få så meget information, vi kan om patienten, sådan så vi ved, hvad den bedste måde er at behandle patienten på. Jeg kan godt høre på dig, du har lidt anstrengt vejrtrækning. Ja. Når jeg kommer ud til en syg ældre person på et plejehjem, så kan det være nogen, der er svært kronisk syge. De kan fejle flere forskellige ting. Det kan være vanskeligt lige at få et overblik over, hvad det er, der foregår. Ilse, jeg trækker dig lige lidt ud med sengen her. Når patienten er bevidstløs, så kan de ikke fortælle så meget selv. Så nogle gange har man det dilemma, at man ikke har så voldsomt mange informationer, men samtidig skal man også handle hurtigt, fordi hvis ikke man handler, så ved man, hvad det ender med. At så ender det med, at patienten dør. 74-årig kvinde, vejrtrækningsbesvær og optrappende her de seneste par timer, hvor hun faktisk sådan syner mere og mere hen, eller falder mere og mere hen. Jeg vurderer her, at vi kan godt vente nogle minutter til, at jeg får lidt mere at vide om patienten. Nu kender jeg jo ikke Ilse, men jeg kan forstå, at hun er blevet været sløj de sidste par dage, ja. Og trækker ikke vejret så godt. Nej. Og kontakten er heller ikke så god. Heller ikke, nej. Hvad plejer hun ellers at fejle? Hvor meget kommer hun rundt? Normalt så går hun med hendes rollator, men gennem den sidste uge er hun blevet mere svækket. Okay. Men det er typisk billedet af hende. Altså, hun er virkelig blevet svækket her den sidste uge. Så der fik vi lidt mere at vide, blandt andet, at hun havde en rollator. Så det er jo godt, vi er i, det er jo godt, vi er i 2016. Prøv igen. Previous. Både koks. Ej. Ja. Okay. Det må jeg undskylde. Tillad. Skal vi lige tilbage? Det er det der, når man skal være smart. Ja. Så nu er vi nået et skridt videre. Hvad skal der ske nu? Hvor mange synes, at hende Ilse, hun er så dårlig, at hun skal bare blive på plejehjemmet? Og så ordnerer vi en tryghedspakke, så hun ikke har det skidt, når hun kommer herfra. Hvor mange synes, hun skal med ind på sygehuset? De fleste. Og er der nogen, der synes, at hvis nu hun bliver så dårlig i ambulancen, hun er jo 87 år. Ja. Der er nogen, der har hørt godt efter. Men det er jo det med meldinger. I første melding var hun 87. Men skal hun genoplives, hvis hun får hjertestop? Det synes de fleste vil også, at det er rimeligt i den her situation. Men det er jo nogle af de ting, man skal overveje, inden man tager folk afsted. Så. Det er jo bedst, jeg bare holder fingrene væk, hva'? Så hvad bliver beslutningen, når den lige har tænkt lidt? Det viser noget om det tidskritiske. Ilse, jeg lytter lige på dine lunger engang. I den her situation, så er det tydeligt for mig, at patienten er bevidstløs og vejrtrækningsproblemer. Det vil sige, at hun er i livsfare. Ja, der gør noget slim på begge lunger. Samtidig kigger jeg på patienten og ser, hvor alvorlig truet er den. Meldingen var jo bevidstløshed og vejrtrækningsproblemer. Hvor alvorlig er det? Er det noget, hvor vi lige kan vente nogle minutter, eller er det noget, hvor der skal ske noget nu og her med det samme? Vi tager ud i bilen, giver noget ventoline derude, og så lægger vi et drop. Så den er god nok? Så vi skal have hende med. Ja. Ja. Jeg kan se på hende, at det her, det kan godt lade sig gøre og redde hende. Det er fint. Vi går klar til det. Ja, så derfor er min opgave at lave noget livreddende behandling og noget intensiv behandling inde på sygehuset med det formål, at hun kan komme tilbage på plejehjemmet igen. Hvis jeg havde fået at vide, at patienten var stærkt dement, hvis hun var funktionsbegrænset og kun lå i sengen, at hun kun fik sondemad og ikke kunne spise selv,
så var næste skridt at finde ud af, hvad synes de pårørende, hvad synes de plejehjemsansatte også, der kender personen, fordi så er vi måske nået ved vejs ende. Og som I kan høre her, så prøver vi jo at få lidt flere informationer ud for de sonde med, hvor meget klarer de sig på plejehjemmet og så videre. Og alle de her, hvad med de pårørende, og alle de her informationer, det tager jo tid. Ja, desværre, ja. Så beslutningen var at tage hende med, og hvad er vores dilemma derude? Jamen, hvis man ikke tager nogen beslutning, eller man er så lang tid om at tage sin beslutning, så dør den livstruede patient. Patienten kan ikke selv sige noget typisk, fordi de er bevidstløse. Og ofte er der også ingen eller sparsomme informationer på et plejehjem. Er man typisk så heldig, at der er noget personale, man kan spørge, hvis man er hjemme hos folk selv, så er der typisk ikke så mange, man kan spørge. Så hvad er der endnu resultater for Ilse? Og det er jo den beslutning, der er lidt svær, når man ikke kender folk. Fordi det kan ende med, det er, at man dør. Man kan blive til en grøntsag. Eller man kan leve videre, ligesom man var før. Eller måske lidt mindre, end man var før, hvis man har været svært ramt. Så er det også det med et andet, bare for en teaser til den kommende etikdebat her resten af dagen. Der er jo lidt det med, hvad er individets behov? At det kan godt være, at vi mener, hvad der er bedst for patienten. Men så er der også nogen, der mener, at de penge, hvis jeg laver noget unødvendig behandling, og patienten alligevel dør, så bruger jeg jo en hel masse penge, som der er andre patienter, der kunne have gavn af. Det er også sådan, at hvis jeg siger, at hun skal blive hjemme, jamen så risikerer, eller hvis jeg afslutter behandlingen på stedet, så bliver folk heller ikke organdonorer, og så dem, der har brug for et nyt organ, de bliver også trætte og mener det, eller bliver ked af det, og mener det er uetisk, at jeg ikke sørger for at hive alle med ind på sygehuset, uanset hvad status de har, også selvom jeg er overbevist om, at det her det overlever de aldrig nogensinde. Så informationer er det, vi mangler. Så hjælp os med at vælge det rette derude. Og så god etikdag. Tak for det, Dennis. Dennis, var det en ægte patient, det her? Jeg vil jo nok sige, jeg ville jo ikke have sendt det her ind til, hvis jeg skulle på skuespillerskolen. Det var fingeret. Godt, ja. Bare sæt det på plads. Ja. Er der nogen, der har spørgsmål til Dennis? Ja, der var en der. Jeg hedder Birgit Vestergaard, og jeg kommer fra thoraxintensivafdelingen på Aalborg Sygehus Syd. Det er et hypotetisk spørgsmål. Hvis du nu kom ud til en ældre, der havde fået tatoveret hen over brystet, ønsker ikke genoplevelsen ved hjertestop, og du stod der og tænkte så lang tid, at patienten fik hjertestop. Ja, så må man jo igen prøve at se og samle puslespillet med de brikker, man har. Og se den her tatovering. Er den så falmet, at den er 30 år gammel? Og der er lavet en lille blomst oveni? Eller, ja, altså eller nu tænker jeg, er der nogen andre til stede, der kan vejlede mig? Jeg tænker bare, at jeg tror, alle os, der er sundhedsprofessionelle i dag, gør os mange overvejelser og tænker, hvordan vil jeg have den, når jeg kommer i den situation, og måske tager nogle beslutninger, som vi gerne vil have, bliver respekteret? Ja. Fordi det synes du, at der ikke bliver gjort, eller hvad? Nej, jeg synes jo alligevel, det bliver diskuteret om, er det nu en beslutning, man mener, og hvornår er den truffet, og den slags ting. Ja. Jamen, man kan jo, der er jo ikke nogen klare svar, og verden den er jo lidt ubehagelig nogle gange. Jeg har selv
prøvet, at der på et plejehjem, hvor at der stod noget familie, der sagde, at der ikke skulle ske noget. Og så var der bare, familien havde også en søster i USA, som klagede over, at patienten ikke kom på sygehuset. Så søskendeflokken, eller børnene, var ikke enige om, hvad der skulle ske. Og det er jo sådan noget, man... Verden er ikke nem at have med at gøre. Men det er vel der, hvor du som læge har det endelige ansvar, er det ikke korrekt forstået? Ja. Ja. Godt. Et enkelt spørgsmål dernede, så haster vi videre. Det er jeg nu ikke helt sikker på, det sidste du sagde der. Nå. Overbevis mig. Vi har en lille historie op fra Thisted. Der er der en ældre mand. Han vil have fremstillet et armbånd, hvorpå det står, vil ikke genopleves. Det armbånd vil han sætte på sin arm. Og så tror han, at det bliver respekteret, hvis man møder ham, når han er faldet om af et hjertestop og er død faktisk. Og så tror han, at bystandere og lægebilen, de skal holde fingrene væk. Men man har faktisk ikke i dag lov til at efterlade et menneske i hjælpeløs tilstand, uden at forsøge at hjælpe ham. Ja, Mads Koch Hansen, du får helt ekstraordinært lov til at slutte af med et spørgsmål eller en kommentar. Den duer så ikke. Jo, den duer. Mads Koch Hansen, lægedirektør Sjøs Lillebælge. Jeg vil sige, det er jo ikke, det er jo ikke sådan helt slaraffenland. Folk kan selv vælge, hvad de vil, med tatoveringer og armbånd og andet amuletter, de kan have på, som så skal tilkendegive, hvad de mener. Fordi det kunne være, at armbåndet havde lånt, fordi han ikke kan læse. Der er en ret klar vejledning, der beskriver, at der er nogle andre, der har en rolle i det her, og den praktiserende læge har en helt specifik rolle i forhold til, hvis folk ikke ønsker genoplivning, og har nogle værdier i forhold til den sidste tid. Og det synes jeg, vi skal respektere. Vi kommer i klemme, hvis vi vil indrette os efter, hvad den enkelte person synes er den rigtige måde at kendegive det her på. Der har myndighederne trods alt givet os nogle retvisninger, og dem tror jeg, vi gør os godt i at kende og følge. Og så må man vejlede den mand op i Thisted om, at der er mulighed for og give sine ønsker til kende, og så er det stadigvæk en lægelig vurdering, når det sker. Det vil jeg gerne kommentere på. Jeg har kørt lægebil i 10 år, jeg har mødt det 2 gange og set et brev fra en praktiserende læge, så det forekommer. Tak.